sende en hilsen til nogen, du gerne vil ønske tillykke med en mærkedag eller noget andet. Du kan sige tak for festen, sammenlivet eller hjælpen, eller hvad du føler trang til. Det kan være, at du gerne vil i kontakt med nogen, eller måske har lyst til at glæde nogen selv. Du kan knytte og forstærke kontakter på tværs af både landet, familie og vennekreds og organisationer. Den kan meget forskellig musik, både nyt og gammelt, inden for alle mulige forskellige genrer. Og det er en rigtig god idé at ønske musik, vi ikke hører så tit. Der er 2 muligheder for at sende ind. Enten på et Giro-indbetalingskort til adressen Giro 7000 413 DR Byen 0999 København C. Eller du kan sende ind via netbank, og der står på hjemmesiden, hvordan man bærer sig ad, og den har adressen dr.dk/Giro413. Og du bestemmer selv, hvor meget du vil sende med. Alle pengene går ubeskåret til at hjælpe udsatte børn og unge i Danmark. På hjemmesiden kan du også høre Giro 413 fra den seneste måned. Og fra i morgen kan du læse, hvad der er blevet spillet i det her program, og hvem der har fået